Sayo. Hey, Sayo, og velkommen til Akinator. Akinator, han er en lampeånd, og han giver dig dog bare ikke tre ønsker. I stedet så læser han dine tanker. Jeg ved ikke, det er en virkelig weird lampeånd. I know. Men nevertheless, så skal vi i hvert fald prøve at spille Akinator i dag. Og hvad er det så med det der med, at han kan læse dine tanker? Jo, han kan gætte, hvem det er, du tænker på. Eller hvem vi tænker på. Lad mig demonstrere, og lad os starte med en nem en. Inden vi alle sammen kender. Jeg tænker på Michael Jackson. Og lad os spille. Jeg er 29. Does your character make YouTube videos? Nej, det gør han ikke. Han er død, og selv dengang han var levende, tror jeg, nogle andre lagde hans video ud på YouTube. Måske hans musikvideo. Is your character Danish? Nej, det er han ikke. Is it a girl? Nej, det er han heller ikke. Is it a real person? Ja, han er ægte. Godt nok afgået ved døden, men han er ægte. Er han linked til sport? Nej. Er din karakter en sanger? Det er han i hvert fald. Er han ældre end 35? Ja, det er han. Er han død? Ja, det er han. Kan din karakter lave en moonwalk? Ja, det kan han. Ja. Det, sådan er Akinator. Han er helt vanvittig. Det er helt åndssvagt. Det er rigtigt. Yes, I think of Michael Jackson. Han er badass. Ham her. Og vi finder lige en ny. Okay, lad os gøre det lidt sværere. Lad os tage Nemo fra Find Nemo. Ikke? Den er lidt svær. Does your character sing on a stage? Nej, han er i havet. Er din karakter ældre end 35? Nej, det tror jeg sgu ikke. Er din karakter kendt for YouTube-videoer? Nej. Male? Ja, Nemo er han. En sportsmand? Nej. Ægte? Nej, det er han jo ikke. Det er en tegneseriefigur. Et dyr? Ja. Nej, han har ikke noget tøj på. Does your character stand on two legs? Nej, det er en fisk. Is your character a dog? Nej, det er stadigvæk en fisk. Does your character have human friends? Det har han vel ikke. Er det ikke kun fiskevenner, han render rundt med? Is your character a lion? Nej, vi er ikke over i løvernes konge. Is your character some kind of bird? Nej, overhovedet ikke. Is your character from the band 5SOS? Nej. Er din karakter en croquet-spiller? Nej. Er din karakter afghansk? Nej. Er han fuldstændig på afvejen? Er den blevet for svær for ham nu? En svingende sultan? Nej. Does your character live in water? Okay, nu begynder tampen at brænde. Ja, det gør han. Does your character live with their father? Det gjorde han i starten. Var det ikke noget med, han blev smidt ud hjemmefra eller sådan noget? Det tror jeg ikke. Nej, han blev ikke til Spider-Man i 2012. Is your character from Finding Nemo? Oh my god. Ja. Yeah. Is your character an atheist? Det ved jeg ikke lige, om han er atheist. Does the name of your character appear in the title of a movie? Ja. Yeah. Og der er han jo Nemo. Det er fuldstændig sindssygt. Det er simpelthen så godt lavet et spil her. Jeg elsker det. Okay, den sidste vi tager. Lad os gøre det sværere nu. Det skal være sværere for Akinator. Vi tænker på mig. Jeg er ikke Find Nemo, Michael Jackson kendt. Det var mig, Johnny Gade. Does your character make funny YouTube videos? Second start. Altså, jeg laver i hvert fald YouTube-videoer en gang imellem. Det er også det, jeg er gang lige nu. Er din karakter en healer? Nej, jeg har aldrig helbredt nogen. Er din karakter en YouTuber? Ja. Did your character sing a famous song? Berømt? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, jeg har da lavet sange, men berømt? Nej. Har din karakter haft problemer med alkohol? Nej, det har jeg altså aldrig haft. Er din karakter blond? Ja. Er din karakter relateret til en sang? Ja, jeg har lavet sang. Does your character have any pets? Okay, han er sådan rimelig hurtigt kredset ind, synes jeg. Ja, jeg har både hund og fisk. Bruger din karakter en hat? Nej, jeg bruger absolut ikke en hat. Does your character have 100.000 subscribers on YouTube? Nej, jeg har 40.000 eller sådan noget. What? Han er sådan rimelig crazy, ham her.